goddag. Her kommer der en lille hilsen fra Nørregade-teateret. Vi har brugt sommerferien på at sætte vores café i stand, og vi synes, det er blevet rigtig, rigtig godt. Så fredag den 15. september fra 2 til 4 holder vi en lille indvielse af det. Der bliver en dejlig pølsevogn herude på forpladsen, hvor man kan få en lille pølse. Der bliver åbent i baren. Der bliver også rabat på nogle billetter i den kommende sæson. Og en lille rundvisning bag ved scenen, hvis man har lyst til det. Så kom og se, hvor fint det er blevet. Eller, I kan lige komme ind og se nu. Nej. Kom på fredag, så kigger vi på det. Kom. Snif, kom.